Skov Company vi vil gerne være den førende leverandør til den europæiske detailhandel. Det vil sige, alt det, som du har brug for til enten dit hus eller din have, det vil vi gerne levere til dig. Der er ingen tvivl om, at vi har hævet barren for, hvad vores kapacitet er. For os har vi jo bygget et hus, som også er klar til den vækstrejse, vi allerede er på, og vores strategi, som går til 2027, hvor vi gerne vil give os til det, vi kalder 10.000 millioner. Det vil sige, at vi gerne vil op og opnå en omsætning på 10 milliarder. Og som led i det, og for at understøtte den vækstrejse, vi er på, så skulle vi også bruge den her øgede kapacitet via at have et lager, hvor vi hurtigt kunne få varer ind og ud. Og det har højlageret understøttet. Da vi kiggede ind i en løsning sammen med Skov, der fokuset det var at automatisere, hvor det gav mening. Og der skulle vi både kigge ind i, hvad var fordelen med det manuelle lager, og hvad var fordelen med automationslager. Vi sammen med Skov byggede dermed et højlager i 42 meters højde med 40.000 pallelokationer, hvorfra vi fra pallelageret kunne sende paller både direkte ud til forsendelse, men vi kunne også køre automatisk genopfyldning ud til deres kampagneområde, hvor et lageroperatøren så kunne plukke fra, både fra kampagneområdet i det automatiske, men også kombinere det med det manuelle pluk i det manuelle warehouse. Dermed får du fordelen både ud af et manuelt warehouse og automationslager. Vi har et on-site RM-team, som jo er en del af driften og hverdagen hos Skov. Det vil sige, at de er tæt på, så de forstår, hvilke udfordringer og problemstillinger der er, samtidig med, at de drifter og vedligeholder anlægget. Det gør, at vi kan være tæt på kunden, og på den måde kan vi støtte dem bedst muligt. Vi skulle sådan lige vende os til, at der fulgte nogle folk med ved at købe et højlager, så kommer der også en servicepakke med. Den har vi fået landet rigtig, rigtig godt, som betyder, at vi i dag har 2 fuldtids SSI-ansatte til at hjælpe os med at holde proaktivt problemerne for døren. Og det har de faktisk gjort rigtig, rigtig godt i samarbejde med vores højlageransvarlige. Så holder de en drift cirka 10-11 timer om dagen, og det kører rigtig, rigtig godt. For SSI-chefer så er et partnerskab med Skov meget værdsat. Vi tror på strategiske partnerskaber, og det er det, vi arbejder på sammen med vores kunder. Den her succes på, det er, at vi har kørt i over et år, stort set uden et eneste nedbrud. Og det synes jeg faktisk er en kæmpe succes.